meget godt, hvis man også... Det er mål her. Mål, de 3 mål. Det er sådan, at vi sætter jeres alvor på. Så prøver vi lige forfra. I kan godt følge mig. Ja, prøv lige det. Prøv lige at blive. Bare lige gå ud af den her. Jeg vil hvorfor farvel nu. Så skal vi lige ud til mål. Det gør du godt. Så har jeg så kørt den derude til. Nej. Nej. Det er faktisk det her. Jeg tror, vi skal ud og trykke F2. Det får jeg nu med. Eller er det F1 for at måle om? Sådan er det. Det. Ja. Og en her. Nej, det er ikke forkert. Nej. Vi har sat det på manuel. Den har ikke lavet noget om det. Ja, så går det. Lige om, det skal sætte den der. Jeg tror, det er Alle spiller, så den kop det. filmer du så allerede? Så var faktisk, at det er lidt